Hvad så det er altså? Det er Kovitas her, og jeg er tilbage med noget mere... Pixel Painters. Jeg skulle lige huske, hvad det hed. Vi skal bygge et slot. Eller, vi skal tegne et slot. Jeg tænker umiddelbart, at vi prøver noget hen, eller det her. Så skal vi lige bruge et viskelæder. Sådan der. Og så skal vi lave en port. Det er perfekt. Så skal vi tilbage til mit... Nej, jeg tror ikke, vi skal bruge det der tool, vi bruger. Hov. Sådan der. Så har vi ligesom fået lavet sådan en der port. Det ville være rigtig rart, hvis man kunne kopiere. Sådan så det var, man ligesom fik identiske ting i begge sider. Men sådan fungerer det altså ikke. Det skal lige være lige lidt højere. Sådan der, og så skal vi lige farvelægge dem. Altså, jeg synes jo umiddelbart, at det ser meget fint ud, men der skal måske lige lidt mere... ...detalje på det her slot. Sådan så der ligesom kommer lidt mere... ...farve indover. Sådan der, så skal vi lige have et fattigt viskelæder igen. Vi skal vel lave en eller anden grøn plæne eller et eller andet. Eller også så skal vi lave det her om til sådan et noget vand. Det skal vi vel næsten. Det er måske lidt for blåt til mig. Så skal vi lave et eller andet her, som indikerer noget græs eller et eller andet. Og så skal vi lave det resterende der om til himmel, tænker jeg. Jeg ved ikke rigtig, om der skal være sådan en bagvæg i borgen. Eller hvad vi gør. Ja, jeg ved det faktisk ikke. Det er sådan lidt på bar bund-agtig fuldførelse, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver. Sådan der. Jeg ved ikke rigtig, jeg er ikke helt tilfreds. Men lad os se, hvad de andre har at byde på. Vi skulle bygge et slot, så det kan være, at de også har bygget et slot. Tegnet er det vel snart. Jeg kan rigtig godt lide den dernede. Det er bare lidt småt, så den der får nok min stemme. Men ellers, hvis det der var lidt større, så havde den helt afgjort fået min stemme. Den synes jeg er klart fedest. Eller i hvert fald ideen. Fordi der er de der skygger, hvor de ligesom går ind og skygger over hinanden. Men resten er sådan lidt... Lidt... Halt. Der er min. Jeg kunne måske godt have puttet nogle flag på. Folk stemmer på min, det er jo meget lækkert. Men jeg nåede ikke rigtig at lave nogle detaljer på den der dør. Det kunne jeg måske godt have tænkt mig. Og så måske puttet nogle flag deroppe, og så puttet nogle skyer. Den derop får umiddelbart min stemme. Der er ikke rigtig nogen af dem, hvor jeg synes, det er sådan pænt. For at være helt ærlig. Men, ja. Synes også, mit halter lidt. Det skulle måske have været nogle skyer og sådan lidt. Hvordan kan den der nede blive lige med den der? Altså ikke er de pæne, nogen af dem sådan rigtigt. Men alligevel. Hvis jeg rører ud her, så vil jeg blive rigtig ked af det. Men noget tyder på, at jeg alligevel ikke rører helt ud. Men... Man ved aldrig. Det her, det er sådan meget uforudsigeligt. Den der overfor min stemme. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, at det ligner et slot på nogen som helst måde, men... Folk stemmer på den alligevel. Okay. Så er vi simpelthen i finalen. Noget tyder på, at jeg går videre. Går videre fra finalen. Vinder i finalen. Det ville da i hvert fald være lækkert. Sådan der. Det var første spil, vi vandt. Eller jeg vandt. Så det er super lækkert. Så skal vi lave cartoons. Og jeg tænker umiddelbart, at vi... Jeg ved ikke rigtigt, hvordan det er, det skal kunne gå hen og blive. Fordi jeg har virkelig aldrig prøvet kræfter med at tegne noget cartoon. Halløj. Jeg prøver at tegne Anders Sand, hvis I skulle være i tvivl. Det ville jo være rigtig rart, hvis I ikke var i tvivl. Hov, det er faktisk udmærket, tror jeg.
Så skal vi lave nogle øjne. Det bliver nok denne her. Lidt for... Så det er udmærket, men ikke helt godt nok. Han har sådan en hvid, eller sådan en blå skjorte, sømands trøje, vest, whatever på. Så det er jo spørgsmålet, hvordan vi gengiver sådan en. Ja, det er sikkert fint. Det bliver sådan lige... Den er sådan lidt mere tvivlsom end så mange andre af dem, vi laver. Fordi at det er sådan lidt... Hvordan filen gør man det? 2 minutter tilbage. Han har også sådan en... Er det ikke en blå hat, han har på også? Nu bliver jeg helt i tvivl om, hvilken farve hans hat har. Jeg tror, den er blå med sådan en gul stribe af en art. Okay, vi skal måske lige vælge den rigtige farve, så. Så måske lige tegne den lidt op. Jeg ved ikke rigtigt, om man kan se det, at det er Anders Sand. Jeg vil også sige, at det måske virker sådan lidt. Det er sådan rigtig grim Anders Sand. Der må jeg indrømme, at der er sgu heller ikke helt tilfreds selv. Nå, så skal vi lige tegne nogle ben på ham. Jeg kan måske lige gøre sådan der. Sådan der, tror jeg. Det er fint. Og... Hvordan tegner man fødder på Anders Sand? Eller hvad den her klump nu engang skulle forestille? Arme måske? Anders Sand har arme, det er jeg rimelig overbevist om. Ja, det er ikke kønt det her. Det er virkelig ikke kønt. Altså man kan godt lidt gennemskue, at det måske skulle forestille en and. Men det er så også det, der er at sige om det. Ikke helt tilfreds med resultatet. Jeg synes altså heller ikke, at det er et nemt emne. Men nu er det så også mig selv, der har valgt, at det skulle være Anders Sand og ikke et eller andet. Men det har så også noget at gøre med, at jeg ikke rigtig har gjort mig det store i tegnefilm. Og sådan noget der, da jeg var lille. Jeg så ikke særlig meget fjernsyn, så jeg læste meget Anders Sand. Jumbo-bøger. Og det er sådan lige umiddelbart det eneste, jeg lige kunne relatere til ud fra cartoon. Og Svampebob har selvfølgelig også været en fin idé. Det er sådan lidt retarderet Svampebob. Den er også fin, men jeg synes, den er for simpel til at det er sjovt. Scary SpongeBob. Eller SongBob. Okay, den derop, den er virkelig godt lavet. Men vi gik videre fra den første runde, hvilket jo er super lækkert. Men det går hen og bliver lidt svært nu, tror jeg. Den er fin nok og sådan noget. Det er sådan noget, jeg gætter på sådan noget japansk noget. Men, ja, det er sådan lidt. Nu rører jeg sikkert ud i det her random. Ja, nå. I må lige sige til, hvis der I synes, at vi skal gøre det sådan, så man ser runderne færdige, hvis jeg rører ud, eller om jeg bare skal klippe videre til det næste spil. Det må I meget gerne lige komme og skrive. Sådan så der vi ikke nødvendigvis sidder og ser afgørelsen på noget, jeg ikke rigtig har en chance. What? Jeg gik videre alligevel til finalen. Hvordan kan det passe? Det giver ikke meget mening. Så var det meget godt, jeg ikke gik, kan man sige. Ja, okay, der tabte jeg så i sidste øjeblik. Den forstod jeg ikke helt, men jeg vil i hvert fald ikke brokke mig. Jeg blev nummer 2, så det var meget fint. Så er vi klar til tredje og sidste spil. Og vi skal lave en farm. Okay, det her det bliver sådan lidt tricky, tror jeg. En farm kan jo være rigtig mange ting. Men jeg tænker umiddelbart, når vi hører farm, så tænker jeg sådan køer og sådan noget der. Så vi skal lige have lavet et hegn rundt om her. Så skal vi så farvelægge alt det her. Så skal vi også huske at nå at tegne en ko. Det havde nok været nemmere at gøre det med den her.
Hvis vi nu tager fat i denne her, og så lige laver sådan nogle her. Sådan der. Laver et yver. Yver. Det er nok den grimmeste ko i EU. Men det er egentlig også bare lige for at bare lige have noget dyragtigt. Så tænker jeg, at vi skal have sådan et hus her i baggrunden. Så skal vi lige have en lidt mørkere rød her. Og så gør vi sådan noget, eller det her måske. Og så skal vi så lige gøre noget hen, eller det her, sådan så vi ligesom får en himmel på. Og så lige putter nogle skyer eller et eller andet. Spørgsmålet er lidt, hvad skal vi lave den her? Hvis vi nu gør noget hen eller det her. For ligesom få nogle veje på. Sådan der. Så har vi ligesom en farm. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det blev. Om det blev godt eller skidt. Men nu må vi lige se, hvordan de andre har båret sig ad. Ja, jeg synes ikke rigtigt, der er noget af det her, der ser godt ud. For at være helt ærlig. Umiddelbart vil jeg også sige, at den deroppe skulle vinde. Eller i hvert fald gå videre. Der er nogen, der har fat i noget traktorværk her. Det var også The Lapis Lady. Vi spillede mod før, hvor vi gik hen og tabte. Men alligevel vandt. Det var sådan lidt mærkeligt. Der er ikke rigtig nogen, hvor jeg har tænkt, at det ser godt ud endnu. Men umiddelbart er det der nok det pæneste forsøg, der har været indtil videre. Og det siger altså ikke så let. Umiddelbart vil jeg nok stemme på ham dernede. Ja, det er det også lidt det, alle gør. Det er lidt irriterende, kan man sige. Lidt ærgerligt. Og så er der en ørn. Det giver ikke rigtig nogen mening. Hvordan kan det være, at den der for så mange stemmer, det giver jo ingen mening, at bare fordi man skriver farm, spørgsmålstegn, så er der alligevel nogen, der stemmer på en. Det kunne være, at man skulle være mindre kreativ, og så bare begynde at skrive de ting, vi får som opgave. Så kan det være, at jeg kan nå videre end elimineringsrunderne. Hvem ved? Okay, der får den der nok min stemme. Altså, det er jo en gård set fra siden. Eller en farm set fra siden. Jeg synes, det er meget godt lavet. Men den derovre er altså også meget godt lavet. Sådan lidt decent, men heller ikke værst. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like. Og så ses vi næste gang. Hej hej.